Hej, det er Claus. Jeg sidder lige her helt alene, og jeg vil virkelig sådan gerne ønske alle mine venner og bekendte i hvert fald. Og ja, min mor, hun kan godt lide mig i hvert fald, og jeg har en familie og sådan noget, men jeg vil gerne sende en hilsen til dem, som jeg betragter som mine venner. Jeg håber ikke, det kun er bekendte. Men jeg synes, I skal have en glædelig jul og et godt nytår. Jeg kan ikke lide noget, der har med julen at gøre. Altså, det er bare sådan, at man skal ud og bruge en masse penge hele tiden, fordi det er jul, og så har man børn, og så har man koner, og så har man en hel masse, hvor man bare skal bruge nogle penge hele tiden. Jeg kan altså ikke bare lide jul, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Men det er jo altså sødt, når der er nogle nisser, og så der er et juletræ, og så kan man danse rundt om juletræet. Halleluja, halleluja, og højt for træets grønne top, stråler juleglansen, og hun fik ind i mosen. Nej, det var også, og så er der også, julen er så voldsom, og er lang med travl, og det går voldsomt af lang. Tak.